Vulkanen Nyiragongo i den østlige del af den demokratiske republik Congo, Drakongo, gik lørdag aften lokal tid i udbrud. Flydende lava fra vulkanen har angiveligt retning mod millionbyen Goma, hvor flere tusind mennesker allerede er flygtet fra. Der er indtil videre ingen meldinger om omkomne eller tilskadekomne i forbindelse med udbruddet. Herunder følger et overblik over de dødeligste vulkanudbrud i de seneste tre årtier. Asterisk Anna Krakatoa, Indonesien, december 2018, over 420 omkommer og 7200 bliver kvæstet i et vulkan udbrud og en efterfølgende tsunami, asterisk. Fuego, Guatemala, juni 2018, udbruddet udløser jordskred og udsletter en landsby. Over 200 omkommer, asterisk. Ontake, Japan, september 2014, over 60 mister livet i det værste vulkanudbrud i landet siden 1991, da 43 mennesker omkom i onsenudbruddet, asterisk. Sinabung, Indonesien, februar 2014, mindst 16 omkommer, da en vulkan, som har sovet i 400 år, går i udbrud på Sumatra, asterisk. Merapi, Indonesien, oktober 2010, mindst 320 omkommer i udbrud fra landets mest aktive vulkan, asterisk. Nyiragongo, Drakongo, juli 2002, over 250 dør under udbruddet, som raserer dele af byen Goma, asterisk. Plymouth, Montserrat, juni 1997-20 omkommer, og hovedstaden i det lille britiske territori bliver ramt af store ødelæggelser, asterisk. Pinatubo, Filippinerne, juni 1991-840 dør. Det er det dødeligste udbrud siden 1985's 20. kilde, nyhedsbyrået AFP Ritzau.